jeg startede sådan, grunden til at jeg kom ind i sådan hiphop, var faktisk sådan lidt gennem graffiti-miljø, eller sådan. Det ved jeg ikke. Altså sådan, jeg blev aldrig helt så god til det, og sådan, folk var, ja, der var mange, der blev taget og sådan noget. Og så mødte jeg en, som virkelig bare kunne udtrykke sig helt vildt med sine ord. Og så var det egentlig sådan der, jeg begyndte at skrive tekster og sådan skrive vers på den måde. Og så brugte vi egentlig lang tid, hvor vi bare sådan, altså sådan, der var ikke rigtig nogen, der ville lave beats til os eller sådan noget. Så vi brugte lang tid, hvor vi bare var udenfor, eller sådan på gaderne, hvor vi bare sådan skrev ting og fremførte det for hinanden og sådan noget. Og så på et tidspunkt, så skulle jeg ind og se sådan en poetry slam, som en af mine venner sådan ville være, eller sådan skulle være med i. Og de så starter så den aften med ligesom at have et afbud. Og så melder jeg mig til. Og så fordi jeg tænkte, jeg kunne mine tekster i hovedet og sådan noget. Så ender jeg med at vinde det her poetry slam og sådan, og gå med i sådan videre til sådan Danmarksmesterskabet. Langt før jeg egentlig sådan havde nogen sådan kunstnerisk profil eller sådan noget. Og det tror jeg virkelig har sådan, det tror jeg har sådan, har givet mig noget i forhold til sådan, i forhold til mit udtryk. Fordi jeg synes egentlig, det er et ret fedt medie, det her med, at det kun er sådan, altså det, på den måde synes jeg, at hiphop kan være ret stærkt, eller du ved, digtoplæsninger, eller hvad nu. Fordi at det kun, eller sådan, i princippet kun kan være en person med sin stemme, eller sådan, og så måske bare, du ved, nogle pladespillere, eller hvad nu, så sådan, det kan jeg i hvert fald mærke, at jeg har taget med mig videre, når jeg skal ud og spille live, det her med at prøve ligesom at gøre et show sådan lidt nøgen, fordi når du ligesom sådan, bare tør være dig med, du ved, din stemme og dine ord, så synes jeg meget, at det kan, ja, det kan bare være vildt stærkt, fordi det ligesom ikke, altså sådan, det kan være meget, fordi det er så let på en eller anden måde. Så det tror jeg helt sikkert, at jeg har prøvet at sådan tage videre, eller sådan, det kan jeg i hvert fald mærke og sætte et præg på mig. Og så kan jeg mærke, ja, hvilke faser har jeg været igennem. Ja, jeg, som sagt, jeg startede med, du ved, at spille rock og jazz og høre meget og sådan noget. Ja, især jazz. Men det har jo været, det har, du ved, det har været lidt svært at have sådan en, du ved, hver 13 år eller sådan 13-14 år, have sådan en jazz-identitet. Så på den måde har jeg ikke ligesom kunne skabe så meget, eller sådan, fordi det har ikke været sådan, jeg har set nogle mega, mega vilde musikvideoer eller sådan noget, som jeg ligesom kunne eller sådan, som ligesom kunne røre mig. Men så, du ved, mange af mine venner, de begyndte sådan at skate. Og det kan jeg også mærke, at det er ligesom også noget, jeg tror, jeg har taget noget videre. Og jeg synes også, mange sådan skatevideoer er ret vilde, fordi at de er meget sådan, de virker meget spontane, og jeg synes, der er helt vildt meget personlighed i det, eller sådan. Jeg synes altid, du ligesom kan lære, du ved, vedkommende at kende gennem det. Og det tror jeg, sådan, det er også noget, jeg sådan, har taget sådan lidt videre i min musikvideo. Eller sådan lidt den der DIY-stil med, at der er en med et videokamera, og så er det dig. Eller sådan. Det kan være ret fedt. En video, jeg har vildt meget optog på, er sådan Din Blond, som er en artist, jeg virkelig, virkelig godt kan lide. Han har udgivet sådan en video, der hedder eller sådan, han har udgivet en masse stalker-videoer, kalder han dem. Og blandt andet en musikvideo, der hedder Felony, som bare er, altså sådan, mange af hans videoer er meget sådan, du kan se, at den næsten bare er optaget med en iPhone, eller sådan. Det er sødt. Og ærligt, synes jeg. Man føler næsten, man er der. Det synes jeg er ret nice. Du ved, jeg tror, det startede med sådan lidt med graffiti og sådan noget, og sådan med lidt sådan politisk og sådan noget. Der var jeg nok i sådan et lidt sådan, ja, jeg ved ikke, hvad man kan kalde det, men sådan et lidt, hele sådan miljøet omkring sådan Tusindfryd i Aalborg, tror jeg, har sådan også sat lidt sådan præg på mig, visuelt. Og jeg ved ikke, den visuelle kultur har nok været meget sådan,
det ved jeg ikke, den har været meget blandet, også fordi at sådan ret punket og råt og ret beskidt og sådan noget. Eller sådan, og det synes jeg er ret vildt, eller sådan, der har været hele den der DIY-kultur, men ligesom, jeg kan huske, da jeg startede med at lave musik, der ville jeg ikke, du ved, jeg ville ikke sådan signes og sådan noget, og jeg ville ikke have, at der var nogen, der skulle sådan profitere på min musik og sådan noget, og det har jeg da stille og roligt med nu, men hele den der æstetik, der er omkring den kultur, og hele det sådan visuelle udtryk, der kan være omkring den kultur, tror jeg, jeg har taget sådan vildt meget med mig. Jeg synes, det kan i hvert fald være et meget sådan ærligt billede af en person, eller sådan en kunstner, eller en musiker. Fordi at man ligesom bruger det, man har, eller sådan, og man bruger de idéer, man har. Man har måske ikke altid det helt vilde sådan budget, men til gengæld så kan man få noget sindssygt ud af det, man har. Eller sådan. Og det har jeg også, altså sådan en anden video, som virkelig sådan, du ved, bygger på en god idé, og som bare er blevet lavet den vej igennem af sådan en video med en artist, som jeg tror hedder, eller udtales, Obunyaya, som har en video, der hedder Creeping, du ved, som bare er lavet med, at de bare sådan går og filmer ind af folks vinduer, og den er bare sådan helt vildt stærk, selvom det ikke, du ved, man kan se, det er ikke noget godt kamera, eller sådan, men det er bare ideen, og den er bare, altså sådan, nogle gange skal der ikke mere til, eller sådan. Og det synes jeg er ret sødigt. Jeg finder min inspiration mange steder, men generelt kan jeg rigtig godt lide bare sådan, du ved, altså sådan, jeg er virkelig en, der bruger lang tid på bare sådan at sidde på YouTube og bare sådan recommendant, altså sådan, hvad er foreslået, og sådan, hvad sender mig videre, og sådan noget. SoundCloud. Altså sådan, det tror jeg på den måde, eller der tror jeg virkelig sådan, jeg henter min inspiration, og jeg kan godt lide bare sådan at dykke ned i kunstnere og ligesom høre sådan meget af det, de har udgivet, og ligesom prøve at danne sig et billede af en kunstner, fordi nogle gange skal det også, jeg synes ikke, altså det der med sådan at skrive den helt perfekte sådan single og sådan noget, det siger mig ikke så meget, så jeg tror meget, jeg sådan, ja, den vej igennem, tror jeg i hvert fald, jeg finder sådan meget inspiration. Og ellers bare sådan, ja, de folk, man har omkring sig. Altså sådan, og ja.